Godmorgen og velkommen til endnu en Mr. Lame Morgen, Mr. Lame Video, Mr. Morgen Mr. Lame Ape Morgen Video. Der var den. Det var godt nok lidt svært, men det er også tidligere morgen. Godmorgen til alle sammen. Rigtig glad for, at I lige ser med på den her video, fordi det er den video i går, den var lidt speciel, fordi for det første skulle jeg svare på nogle spørgsmål inde på Discord, og for det andet, så var der noget, der blev en lille smule personligt. Og det kan jeg se, at det er altså også blevet reageret en lille smule på i den her video, så tag lige så videoen hele vejen til enden her. Også selvom det ikke lige er en spilvideo, som jeg ved, nogen af jer efterlyser. Men lad os bare lige springe direkte ind til det her. Min Albert, der siger, god video, som altid bliver ved med det gode arbejde. Godmorgen. Jamen, godmorgen, min ven. Håber, du har sovet godt. Lemons Gaming, virkelig god video som altid. Tusind tak, tusind tak. Altså, jeg er nødt til at sige, personligt, der kan jeg godt lide at lave de her videoer, men jeg har svært ved at forestille mig, at det her det er de videoer, man leder efter på nettet. Så det er mest bare lige de core følgere eller subscribers, som hopper ind og ser sådan noget som det her, fordi vi netop kan snakke sammen. Men det er jo ikke, fordi det her det er, sådan bliver du 100 meter mester i Minecraft, eller sådan gennemfører du Roblox, eller sådan slår du alle pros i CSGO. Der er jo ikke noget i den dur der, eller jeg bader i slik, eller hvad vi nu ellers skal finde på derude. Det her det er jo bare mig, der sidder og snakker og svarer på jeres kommentarer, så jeg ved godt, at det ikke altid er lige spændende. Anders G. Larsen, elsker dine videoer. Elsker dig. Adrian og Ejda, mega god video som altid. Jamen tusind tak, Adrian og Ejda. Er du stadigvæk 2 måneder? Ja, det er stadigvæk 2 måneder. Det kan huske dig. Måtte kan jeg se dukken robot fra... det siger du hver gang. Det siger du hver gang. Jeg skal nok. Hvis der er noget, jeg synes, der er uhyggeligt, så er det altså dukker. Vi holder jo en ret vild Halloween-fest herude lige om lidt, og jeg vil nu godt finde på lige at lave nogle billeder, eller i hvert fald nogle optagelser derfra, som skal bruges i en video. Men når der er nogen, der snakker om lige at være en dukke, det har jeg det ikke godt med. Det har jeg det ikke godt med. Det er skræmmende. Dukker er skræmmende. Men jeg skal nok se dukken robot. Mollekæs. Nicole, nice vidt. Tusind tak. Nice kom. Lukas, godmorgen, Mr. Lame Ape. Godmorgen, Lukas. Benjamin, jeg elsker jeres videoer. Hej, Mr. Lame Ape. Elsker dine videoer. Det ligger lidt i navnet, du. Charlotte Kaspersen, KK. God video. Tusind tak. Hej, kunne du måske tjekke top 10 farligste insekter i verden med tænkehatten ud? Det kunne jeg. I hvert fald, jeg faktisk selv, jeg synes faktisk selv, at tænkehatten, han er sådan rimelig sej til det her også. Og farligste insekter. Altså, vi tager jo noget, der i forvejen er ret, jeg er ikke bange for ret mange dyr, men jeg synes man insekter, de kan bare være så klamme. Og hvis vi så tager de farligste insekter sammen med, jamen der er der noget lige til at hylde Mr. Lame Ape ud af den, hva'? Tak. Victor Gaming, stor fan. Tusind tak. Jamen, jeg er også stor fan af dig, så Carl Krua Nielsen, jeg elsker også Marvel. Jamen, er det ikke bare for nice? Er det ikke bare for nice? Der er næsten ikke en eneste held derfra, jeg ikke synes er fed, fordi i filmene og i serierne, der gør de det altså bare mega sejt. Det er ikke fordi, at hele DC-universet, det der over Batman og Superman og Wonder Woman og Aquaman og så videre, de er. Det er ikke, fordi det ikke er sejt, men alle de kriser, der sker backstage, altså med skuespillerne og producerne og så videre, det gør bare, at det bliver ødelagt en lille smule, så man når ikke rigtig at forældre sig nok i det. Det sker ikke i Marvel, det er simpelthen det er for sejt over Marvel. Oliver H., min værste drøm er, at jeg var oppe på loftet med min far, og han faldt igennem loftet og døde. Altså, jeg giver den et like og giver den et hjert, men det er ikke fordi, at jeg godt kan lide, at det var et mareridt. Jeg giver den et like, fordi det er fedt at kunne dele ting, som er en meget, meget, meget stor frygt, eller et meget, meget slemt mareridt. Jeg synes, det er meget stort, at man kan gøre den slags ting og åbne sig op, og ikke vise, at man er bange for at åbne sig op, eller vise, at man er sårbar, fordi der findes ikke et eneste menneske på den her jord, der ikke er sårbar. Heller ikke Putin. Han har også sine bagsider. Så det er sådan set ganske forfærdeligt at have drømt sådan noget der, men jeg synes, det er stort, at du deler det. Sådan. Godt gået, Oliver. Mor. Sin Kasper. Hej Lame, kan du huske mit navn? Det kan jeg godt, Kasper Buk. Ved ikke, om du kan, og ved heller ikke, om du vil svare på det. Det ved jeg heller ikke. Men god video som altid. PS, kan du tjekke banker i PetSimX, og bliver det huge pet? Og bliver det huge pet, jeg fandt på livestream, fixet? Det var noget med, at det huge pet, det er ikke talt med i pet power. Det har jeg faktisk lige glemt at følge op på. Tak fordi du lige husker mig på det. Men Kasper Buk, jeg kan godt huske dig. Jeg tror faktisk ovenikøbet, du hedder Kasper Buk i Roblox. Kan det godt passe? Og du kan tro, jeg skal nok lige få tjekket banker. Jeg har faktisk også en hel del, jeg lige skal have nået ind i Pet Simulator meget snart. Så det vil jeg gerne gøre. Og selvfølgelig kan jeg huske dig. Bigwit, jeg er syg, Ripper. Du laver gode videoer. Du får også lige et like og et hjerte. Hugo Fernando, 3 ud af 4.
Amanda Vinter spørger, jeg har et spørgsmål, laver I ikke, dig og Mikkel, ikke Bob og Bob igen? Jo, det gør vi. Jamen, hvornår? Det ved jeg faktisk ikke lige. Vi har en hel del, der lige skal på plads, og der er lige nogle arbejdsrutiner og så videre, der lige skal falde på plads, men du kan tro, vi snakker, hver gang vi er sammen, der sidder vi også og snakker om Bob og Bob. Så det er altså ikke, jeg tror ikke, I er klar over, hvor meget arbejde, der lå i at lave Bob og Bob, og hvis så ikke, at der er nok, der ser det, så begynder interessen for os at lave det, den begynder altså også at dale, fordi der ligger så meget arbejde i det. Så er en af de der videoer, hvor han hopper ind og finder en eller anden base, det er lige så nemt for ham, og, som det er, eller meget nemmere for ham, end at vi skulle lave Bob og Bob. Så der ligger en masse strategiarbejde bag Bob og Bob, fordi det at skrive det, det kan jeg springe ind i ret hurtigt, men strategiarbejde på at markedsføre det og være sikker på, at der er nok, der er der, og der er nok, der holder ved, og få bygget op omkring en masse merchandise, og få bygget en masse hype op omkring det, og få andre kunstnere ind. Der ligger meget arbejde i det, men du kan tro, vi gerne vil, og vi arbejder også på det. Kunne vi arbejde hårdere på det? Det kunne vi også godt. Det vil jeg godt være ærlig at sige. Nora spørger, ikke en abe som kæledyr? Det er fordi, jeg havde sagt, at jeg godt kunne tænke mig et næsehorn eller en lama. Og ved du hvad? Jeg kunne også godt tænke mig en abe. Altså, der er mange dyr, jeg godt kan lide. Men hvis nu, når vi snakker om Mr. Lame Ape og Monkey Army og alle de der ting der, så vil jeg sige, at jeg er faktisk nok lidt mere til en gorilla. Og der skal I lige høre et fun fact omkring gorillaer. Fordi gorillaer er jo faktisk et semi. Ikke semi. Det er et farligt dyr, til trods for, at den jo elsker at æde planter osv. Det er et ret farligt dyr, fordi det er så stort, og det er så stærkt. Og de fleste dyr er nogen, hvor du skal gøre dig stor over for. For eksempel hunde og katte og den slags ting. Og faktisk også baviganer og sådan noget. Altså andre abetyper. Skal du gøre dig stor over for, og så virkelig skræmme dem væk. Lige præcis med en gorilla, der skal du med det samme vise. Jeg er ikke særlig stor, jeg er lille. Sæt dig ned, gør alt, hvad du kan for at vise, at du ikke er. Det er et ret specielt dyr, fordi den er så utrolig stærk, og den er så alfa, at de tager jo altid kamp op med andre alfaer, og hvis du bare minder en lille bitte smule om en alfa, så går den efter dig. Så hvis du står over for en gorilla, også bare i zoologisk have, bare lige for at give den en lille smule selvtillid, selvom den er bag trammer og så videre, så sæt dig ned foran den, gør dig lille. Okay, det kan godt være, at du måske er lille i forvejen ved siden af en gorilla, der står op, men den, ja, gør det. Hej, jeg er kæmpe fan, og kan du spille Minecraft? Det kan du tro, jeg vil. Lige nu, der beder jeg lige Mikkel om hjælp, fordi at, jeg vil faktisk gerne have, at han kan hjælpe med at finde på nogle gode koncepter, jeg kunne spille inden for Minecraft. Det er du også velkommen til at skrive nedenunder, hvis du har nogle idéer til det, fordi at gå ind og så lave en video, det er ikke nok. For eksempel så har jeg en video, jeg rigtig gerne vil lave, og det er, at jeg bygger godset herude, så I ligesom ser det, inden I ser house-turen. Men så skal der også komme en Minecraft-video senere, så jeg skal have fundet på mere. Felix Bjergård, kan du ikke please se vores kommentar, please? Og jeg har lige kastet op igen. Nej, prøv at det mest forfærdelige, det er at kaste op. Og det minder mig faktisk om, at jeg burde jo nok lave en video snart igen omkring noget af alt det her, man ikke må, eller det ting, der er fundet i mad, eller ulækkert slik og den slags ting der. Fordi det vil helt sikkert hjælpe, når du vil kaste op, og mig der hader opkast. Så nå, men Rip, og jeg har set din kommentar, det kan du tro, og jeg har også svaret på den, Felix. Natasha Flønders, hej. Ej. Mr. Guld, jeg har corona. Nej. Rip.